Hej og velkommen til mit CV gennemgang på video. Det er noget lidt nyt for mig, men jeg så at man kunne lave en CV gennemgang og så lægge det op med video her på jobopslaget her for sådan e-sportsmedarbejder i Københavns Kommune. Så tænker jeg, nu har jeg jo rent faktisk lige fået en ny mikrofon, og jeg har et webcam, hvor man kan se mig, så jeg tænkte, det kunne være meget sjovt lige at gå over sådan en gennemgang med TV. Også fordi, jeg tror muligvis, det er mit TV, jeg muligvis falder lidt igennem på, hvilket er sådan lidt sært, fordi der er en hel masse ting på det. Så måske kan min gennemgang her af mit TV hjælpe lidt med at forstå, hvad det er, der er på, og hvorfor at folk skulle høre mig. Så altså, til at starte med har jeg jo ligesom mit navn, mit mail og telefonnummer. Lige nu er jeg arbejdsløs, og det der tidligere stod, og som muligvis er kommet med, er at jeg arbejder som personlig assistent for Claus Rosted i firmaet Tuborg Lab Studios. Men han er nu trådt ned som chef, og jeg har også sagt op derinde, fordi den økonomiske situation derinde blev alt for rodet, og jeg fik simpelthen ikke betalt min løn til tiden. Så nu er jeg her, prøver at finde et nyt job, og hvad man også kan se her er, at jeg har en bachelor i sociologi, som jeg har taget på KU. Den blev afsluttet i 2016, hvor jeg havde fokus på frivillig arbejde. Jeg skrev om motivation for frivillig arbejde i min bacheloropgave, og fik ikke nogen fantastisk karakter på den opgave, fordi jeg var så fokuseret på at lave frivillig arbejde i samme tid. Og det frivillige arbejde er så også det, jeg har arbejdet med i stedet for. Så jeg har ikke så meget arbejdserfaring som sociolog direkte, men har arbejdet rigtig meget med frivillige arbejde siden og før, for den sags skyld. Så skriver jeg her, at jeg selv er et facilitator og mediator gennem 16 års ihærdigt indsats inden for dansk og internationalt rollespil og politisk arrangement siden 2002. Det så må være 17 år nu. Jeg har både været politisk aktiv i SUF, da jeg var ung, og hvor man var ude med parolerne og ude at dele flyers ud og lave arrangementer og lave demonstrationer og arrangere den slags ting. Og har sidenhen også lidt tidligere dengang arbejdet rigtig meget med rollespil. Startede med at lave rollespil ud i Sjælland Lund for nogle andre børn derude, da jeg selv var teenager, så lavede jeg rollespil for børn og teenager. Og vi startede en forening, der hed Fatsmorgana, hvor jeg så var med i bestyrelsen der for at lave det rollespil. Og sidenhen været meget committed med rollespil, mens jeg har gået i HF og færdiggjort min skole, min normale skole og den slags. Og min profil, ja, så jeg har også været med i sådan noget internationalt projekt med kursus, og det var egentlig ikke sådan en kæmpe fancy ting, det var bare fordi det var en eller anden ting, som jeg faktisk havde et bevis på. Men det var en del af hele den her rollespils ting med at lave rollespilsprojekter, så prøvede jeg at få, jeg fik sådan et 3-ugers kursus. Eller ja, tre moduler. Jeg tror det var 3 uger i alt. Men det går, hvad det var 1 uge. Det er også efterhånden noget tid siden. Men i min profil, så er jeg handlingsorienteret. Jeg har rigtig meget fokus på medejerskab og frivillighed og mediering, altså for folk til at snakke sammen. En ting, som jeg altid har været meget fokuseret på, det er at bringe mennesker sammen. Og det er der, hvor frivillig arbejde har været en god platform, hvor at jeg ligesom har kunne bruge det som et sted, hvor at jeg kunne sige, her kan folk være velkomne til at være med som frivillige, jeg kunne hæve en masse folk, nye folk med ind, jeg kunne sætte fokus på, at jeg vil have nogle unge med, eller jeg vil have nogle kvinder med, for eksempel i rollespilsmiljøet, var der rigtig mange drenge, det er heldigvis blevet væsentligt bedre i dag. Men det der med at sørge for, at der er en vis form for diversitet i de arbejdsfællesskaber og arrangementer, man er med i, er sådan rimelig vigtigt for mig. Det tror jeg er sådan en del af hele den der tidligere venstreorienterede politisk aktivist. Og jeg har rigtig meget erfaring inden for ungdomskultur og udvikling af sådan en kreativ virksomhed. Med fokus på især det, der hedder Rollespilsakademiet og Tuborg Lab Studios, hvor jeg har været med som freelancer og spildesigner og lavet forskellige projekter sammen med dem. Igennem mange år nu. Og
Men det har altså været sådan lidt on-off, og så blev jeg ansat der i 2014, og arbejdede sådan meget specifikt. Det var efter, vi havde lavet rollespillet College of Wizardry, som var sådan lidt på et slot nede i Polen, hvor det var kæmpestort, og det fik altså verdensomspændende pressedækning, og ja, jeg tror, hvis du søger på College of Wizardry, så vil du nok godt kunne finde arrangementet. Og i nogle af videoerne kan du nok også se mig, der står og snakker om, hvordan det var at designe det, og hvorfor det var at lave det, hvorfor det var vigtigt. Men der var jeg en af de oprindelige, hvad kan man sige, founders på det projekt, og har sidenhen arbejdet også på det, der hedder, eller både før, ja, før det, og sidenhen også arbejdet på noget, der hedder Labrador Summer School i Litauen, som var en sommerskole et år, eller hvad hedder det, en uge ad gangen, hvor vi underviste i rollespil og rollespildesign og spildesign, om hvordan folk kunne lave bedre rollespil til hinanden og prøve at videreudvikle på rollespil og dele det og gøre det mere mainstream. Og jeg tror også, når jeg ser eller sådan, jeg har rigtig mange tanker omkring det her med at gøre noget, som ikke er så mainstream, til at være mainstream, sørge for, at der dokumentation. Jeg har en del bogudgivelser, som jeg har været med ind over, både som redaktør og som skribent. Og så har det hele store projekt her, Orkerne Kommer, som er sådan et gensnit rollespilsprojekt, hvor at vi prøvede at gøre rollespil mere accepteret i det sådan politiske Danmark, og en af de store mål for projektet var at sørge for, at der skulle være, jeg tror det var 200 nye arrangører, som skulle lave 200 nye rollespil i løbet af en 3-årig periode, som er noget af det, jeg har hjulpet med at udvikle på og finde på, hvordan vi skulle løse den opgave og være med som underviser på sommerskolen. Undervist der i både sikkerhed og i procesudvikling og idéudvikling og workshops, hvordan man får sin deltagere med og får dem engageret i processen, snakket om rollespilsbøger og den slags. Og det er noget, man kan læse her i forhold til kommunikation og netværksskabelse, som er en af mine kernekompetencer. Og ja, der kender jeg en masse folk igennem, og det er der, jeg ligesom har lagt en del af min æg. Så er der organisations- og forretningsudvikling, og det er også noget, det jeg snakkede om lidt før med, jeg har arbejdet rigtig meget sammen med Rollespilsakademiet, rigtig meget sammen med Tuborg Lab Studio, som sprang ud fra Rollespilsakademiet, som var international firma for at lave rollespil. Og arbejdede hos Café Retro for 2 år siden, hvor jeg var bestyrer der og sådan frivillig koordinator for den frivillige café, det var, og hjælp med at prøve at bygge den op og holde hjulene kørende. Og har generelt været med til at starte nogle flere foreninger og været med til en masse generalsamlinger og generelt prøvet at gøre en forskel for sådan strukturen og den udvikling, der har været inden for især med rollespil, men også politisk, og jeg forestiller mig helt klart, at rigtig mange ting har lært, der er noget, der er nemt og sådan at omstille til mange andre områder. Og så økonomi og fundraising, som jeg skrev her, sådan mit signaturprojekt i College of Wizardry. Hvis du ikke ved, hvad det er, så vil jeg igen altså rigtig meget anbefale, bare google det igen. I stedet for, at jeg fortæller, hvad det er, så find ud af, hvad der er derude, fordi der er ret meget information omkring projektet. Og det er rigtig, rigtig stort, og det, jeg tror, det virker bedre. I stedet for, at jeg siger, det var helt vildt stort, det var både nævnt på BBC og CNN og whatever, så tjek det selv ud, fordi alle artiklerne er derude, og vi fik kæmpestor ros på projektet, og det har generelt været en ret turbulent fase. Altså, jeg arbejder ikke på projektet på College of Visual længere. Det kører stadig videre uden mig med nogle andre, der ligesom holder julen i gang, men jeg har været med til at udvikle det oprindelige spil og lave arbejde med spildesignet og få samlet den oprindelige gruppe, der arbejder på det. I dag ser det en hel masse udfordringer, og det var blandt andet det, jeg sådan har været tilbage og arbejdet lidt med, men jeg kan også godt bemærke, at det er lidt for stort, lidt for crazy, lidt for internationalt, lidt for vildt, lidt for usikkert, til at det var sjovt at blive ved med at arbejde med professionelt. Så og hvor vi blandt andet, jeg tror en del af en sådan spændende tal, som man i hvert fald kan nævne, som jeg også nævner her i mit CV, er det her med, at vi har fundraiset 1 million kroner
hvor vi lavede sådan en crowdfunding kampagne, mig og Claus Rosted, som var sådan de primus motor for projektet, hvor det lykkedes at samle sådan en hel masse penge til at køre, til sådan virkelig at skyde projektet i gang. Var med til at lave nogle projektansøgninger og fundraise penge gennem Erasmus Plus, hvor det partnerskabsprojekt, jeg havde med dem, vi arbejdede sammen nede i Polen, til det her projekt, der hedder Culture under Broomstick, hvor vi ligesom målet var at prøve at give de frivillige nogle flere redskaber og sådan snakke lidt mere sammen og sørge for at også få nogle penge til, at vi kunne besøge hinanden og rent faktisk sådan arbejde ud, hvad er det, vi vil, og hvad er det, vi skal, og hvor er det, vi skal hen. Fordi det var noget, vi virkelig havde meget brug for. Og som generelt er rigtig, rigtig svært, når man har et internationalt projekt at gøre, som jeg også, at vi virkelig har lært på den hårde måde, det der med, når man sidder og arbejder sammen med nogen i Danmark, med nogen i Polen, og man har også nogle samarbejdspartnere i USA, og altså, der er både nogle forskellige tidszoner, man skal forholde sig til, og der er bare nogle ting, der er nemmere, når man sidder på kontor sammen og planlægger, end når man er i forskellige lande. Men det er noget, vi prøver at få til at virke alligevel, og lave de her projekter for at finde midler til, at vi rent faktisk kunne mødes, fordi igen, så mange penge er der heller ikke endnu, tror jeg, i røde spil til at det var der i hvert fald ikke, det var der slet ikke på det tidspunkt, og det er der stadig svært ved at køre rundt. Så. Nå, og så generelle ansættelser har jeg skrevet om her. Jeg har 2018, hvor jeg er personlig assistent for Tuborg Lab Studios, og det er så, der ser op her i oktober, eller stoppet her i 1. oktober. Med arbejde, så jeg har været arbejdsløs nu i en lille måneds tid, og prøvet at finde nogle nye jobs til hverandre, også derfor jeg laver den her video nu her, som en del af en jobansøgning. Jeg er software-tester for noget, der hedder Lionbridge i Tampere, som er sådan et finsk IT-virksomhed, som jeg var op til sidste sommer og lavede noget software-testing. Og det er det, jeg må sige om det. Det var sådan meget hemmelighedsfuldt, og hvad det egentlig var, vi lavede op. Men software-tester, det måtte jeg sige. Det er det, vi har lavet op i sådan en periode på 3 måneder, tror jeg det var. Fordi det var det, man kunne få lov til, uden at skulle til at flytte og en masse mærkelige ting og sådan noget. Så arbejdede jeg som fælleskoordinator hos Fødevarefællesskabet i København. Rigtig kort. Jeg tror bare, jeg arbejdede der i 3 måneder også. Eller kortere, lige sådan op til sommerferien og under sommerferien. Det var da jeg stoppede i Café Retro i maj, fordi at foreningen gik konkurs. Så var der nogen i foreningen, som så hjalp mig over til at arbejde hos Fødevarefællesskabet i København. Men det var sådan en det var sådan en meget lavt lønnet få timer om ugen stilling, så da jeg fik det der job i Finland, så sprang jeg videre på det. Og ja, før det så arbejdede jeg så Café Retro, som jeg tror, jeg nævnte lidt tidligere, hvor at jeg stod for at koordinere de frivillige, jeg stod for at få gejsten op at køre. Jeg kan huske, hvordan jeg startede der i 2016, hvor at det var lige sommerferien var lige sluttet, og så skulle vi tilbage igen opstarte caféen der nok i august har det været. Og der havde der lige været nogen i løbet af sommeren at renovere stedet, så der var bare sådan en masse. Det startede bare med sådan en kæmpe oprydningsproces, vi skulle i gang med, og jeg kendte ikke nogen af de frivillige, og jeg kendte ikke rigtig nogen, og det var meget sådan, det var meget intens periode for at få det op at køre, men så fik vi ligesom også startet stedet op igen, og fik det til at køre stille og roligt, men desværre ikke. Altså der var for mange skeletter i skabet, og der var økonomien var allerede alt for dårlig til rigtigt at kunne få det til at køre rundt. Men jeg arbejdede med det i cirka et års tid, indtil vi desværre måtte lukke foreningen, og har været med til at køre den konkurs sag igennem, og det har været en rigtig hård proces. Men ja, nogen skulle gøre det. Jeg tror, jeg fokuserede rigtig meget på sådan hen mod slutningen og prøve at lave en god landing, især fordi frivillige, og sådan, jeg skrev en masse anbefalinger til dem alle sammen, så de kunne komme et andet sted hen, enten som frivillige eller bare sådan komme i job. Der var også mange, der havde det sted som et alternativ til arbejde, fordi de ikke kunne finde noget arbejde, så kunne man ligesom holde sig lidt i gang der i Café Retro. Og der var generelt en ret fed ånd der. Og før det så arbejdede jeg i, og lidt løbende on-off har jeg arbejdet hos Rolls Projektet med som freelancer.
Men specifikt der som spilkoordinator, eventkoordinator, som eller spildesigner og eventkoordinator, hvor vi har primært arbejdet med College Wizardry og det projekt, der hedder Færøder Manner, og sådan projekter i Polen. Rollespil Akademiet er jo så siden splittet op til Tjubak Lab Studios og Rollespil Akademiet. Og før det arbejdede jeg i Irma en 3-4-årig periode. Ja, det var en dejlig nem tid. Det var mens jeg studerede, så havde jeg et job ved siden af Irma, så jeg ikke brugte hele min SU op, fordi jeg var lidt langsom til at blive færdig med min bachelor. Men der arbejdede jeg som lukkeansvarlig og havde at gøre med en masse en masse normal handelsmatematik og havde meget fokus på at introducere de nye medarbejdere. Det var noget, jeg synes var fedt. Det var sådan ligesom at sige, kom og tag noget aftenvagt sammen med mig, og så lærer jeg, hvordan at butikken fungerer, hvad man skal være opmærksom på, og sørge for, at folk bliver sådan taget godt imod. Og det er generelt også en ting, der har været rigtig vigtigt for mig også, for eksempel retroen, det der med at sørge for, at folk bliver taget godt imod, og føler sig velkommen til, fordi igen, man må ligesom acceptere, at nye, det tager noget tid for folk at komme ind et sted. Og hvis ikke man er meget positiv omkring den tid, hvor folk kommer ind, jamen, så er der gode chancer for, at folk de stopper, og så skal man til at starte helt forfra med at lære folk op igen. Så. Før jeg arbejdede som receptionist i KVC, og der er sådan en lille periode, hvor jeg ikke lige har arbejdet, det fordi jeg primært havde fokuseret på min studie der. Og så lærer vi kar på børnehaveskolen, og jeg arbejdede som scenetekniker eller sådan roadie, for det kunne være en motor. Noget af det fedeste der var, at vi var roadie for en Bruce Springsteen-koncert inde i Forum, hvilket var ret fedt. Og før det arbejdede hos Arbejdsmiljø København, som privat er inde for at hjælpe min far med nogle forskellige ting derinde. Men jeg også arbejdede i deres reception og har været sådan lidt on-off der. Så det har været sådan de sådan reelle erhvervsansættelser, jeg har haft gennem tiden. Lidt en længere gennemgang at gå det hele igennem, men ja, nu er der sådan ligesom kommet lidt flere ord på end bare hvor det er og hvornår det var og sådan noget. Igen, altså folk er meget velkommen til at komme med spørgsmål til den slags. Sådan en kort opsummering af de frivillige projekter jeg har haft, det er det der, altså de frivillige projekter er det der fylder helt klart mest i min erfaringsopbygning gennem årene, og det er noget som nogen sætter meget pris på i sådan en jobansøgning og tv, og nogen synes, at det er totalt spild og plads og sådan noget. For mig så er frivillig arbejde vigtigt, og det er derfor, det også fylder rigtig meget min ansøgning, som, ja, nu kan man ikke helt se det, for min ansøgning her, men herover der er skolerne, der skal køre ned, og det vil sige, der er stadig en del sidder endnu. Men jeg vil prøve at gå sådan lidt hurtigt igennem det. Til at starte med, så tror jeg, jeg har været frivillig på mere end 200 projekter. Altså hvis det overhovedet kan gøre det. Og det er også lidt af sådan, hvad er et projekt, og havde jeg nogle projekter, som havde ligesom flere events under sig, som er det så et eller flere projekter, det kan man diskutere længe. Men i hvert fald er projektleder på 10 større projekter, som har været sådan, ja, jeg skriver sådan 50-1000 personer, men altså de fleste af det har nok været projekter for 150-1000 mennesker. Blandt andet været projektleder på festivalen, eller kongressen Festival, hvor at der er cirka 1000 mennesker, der møder op, og der er næsten 200 frivillige. Og der har jeg både været med i sådan styrgruppen, og til sidst også blevet sådan hovedansvarlig. Det er det, som vi kalder for en general. Ham, der sådan virkelig lidt slaget for festival, som var en helt vild proces, hvor jeg sådan har været frivillig igennem, jeg tror, 10 år, før jeg kom med i styrgruppen, og så var med der i 2 år, indtil sidst, 2 år styrelsen her sidste år. Og har så trådt givet faklen videre til nogle af andre folk, da det er en rigtig hård proces at være hovedansvarlig for sådan et kæmpe arrangement på en frivillig basis. Og her inkluderer jeg jo også de store rollesprojekter, College Wizardry og Færøder Manner, som er de der kæmpe projekter, vi lavede i Polen, hvor der var 150 spillere eller sådan noget. Det er muligvis ikke så mange deltagere, men hele det arbejde, der var omkring det at få de folk med og sørge for, at økonomien virkede, og logistikken virkede, og at folk vidste, hvad de skulle gøre, og hvad deres agentsvejprojektet, eller hvad deres pindvejprojektet. Så jeg brugte meget, meget tid på. Så jeg instruerede og producerede en hel masse kortfilm. Rigtig mange af dem i forbindelse med projektet, og kortfilm ligesom den her lige nu, hvor jeg ligesom laver en lille CV-præstation, er også en slags kortfilm. Så jeg har lavet sådan en masse af sådan nogle her film, og jeg tror, at nu er vi på mere end 80.
Men de lavede omkring 80 film bare for College Wisby og Fairway Manor projektet alene, hvor der var rimelig meget indover til at instruere og producere. Sidenhen er der så kommet professionel filmhånd ind, som ligesom overtog den proces. Men indtil de kom, så var det rigtig meget mig og Claus, som lavede rigtig meget af det, bare for os selv. Så der er oplægsholder. 30 budsgang er det nok i virkeligheden meget mere efterhånden. Men jeg har holdt en masse oplæg, især inden for rollespilsmiljøet. Oplæg om alle mulige mærkelige ting. Hvad der lige har været sådan presserende, oplæg om ting, der har været sådan i fokus i kulturen, men også bare sådan oplæg om, hvordan man laver rollespil, og hvordan man laver roller, og hvordan man skriver ting, hvordan man spildesigner, og altså undervist på de her forskellige sommerskoler, hvor jeg også har holdt oplæg. Og generelt kan jeg, og generelt har jeg sådan prøvet at gøre de der oplæg sådan lidt mere interaktive, fordi det er også sådan en, selv har haft lidt sådan frustration med at gå på universitetet, hvor det ligesom var, der kommer bare en forelæser, der bare fortæller, hvad det er, de har skrevet en bog om. Og man vil ligesom gerne have lidt mere. Så det har jeg også ligesom prøvet på en eller anden måde, og se om jeg kunne have med at være sådan lidt mere, få folk med, og lave gruppearbejde og øvelser, og alt sådan ting. Og her, ja, nu skal jeg 30 plus, men det er sådan, jeg tror, det er sådan et decideret oplæg, hvor jeg har været enten hyret ud, eller i hvert fald fået betalt turen til at komme ud og holde et oplæg et eller andet sted. Man kan blandt andet se mig inde på Kort Sagt, som er sådan et oplægsholder arrangement, som bliver afholdt primært på hovedbiblioteket i København. Så det kan man finde inde på YouTube. Der er sådan nogle videoer med mig, der både fortæller om mit arbejde i Finland, om hvordan det var at lave de ting der, og jeg fortæller om mit rollespilsarbejde og sådan nogle andre ting. Så har jeg været medredaktør på 5 udgivende bøger, snart 6. Den 6. er jo så rent faktisk også udgivet nu, men den er så bare en online udgivelse. Og de bøger, jeg har været med til at udgive, har alle sammen været rollespilsbøger, og har handlet, rigtig mange af dem har handlet om at dokumentere rollespil, primært. Det har sådan primært været mit fokus med at sørge for, at der kom billeder ud, og historier ud, og beskrivelser af, hvordan man kunne lave sin egen rollespil. Blandt andet lavet en bog, der hed Sådan arrangerer du rollespil i forbindelse med, at Årgården Kommer-projektet, som er den bog, der officielt bliver brugt på Årgården Kommer-sommerskolen, som en del af pensum. Så jeg har produceret en masse fundraising-ansøgninger og læst mange flere, da jeg har været med i udviklingspuljen i DUF og kigget på ansøgninger. Jeg har været med i det her Snapslanden i Valby eller Kraftværkets sted der, hvor at jeg har læst en masse folks ansøgninger igennem og vurderet, hvad for nogle af ansøgningerne, der var gode og hvad for nogle, der var dårligere. Hvem der skulle have flere penge og hvem der skulle have færre penge, og givet feedback til nogle af de ansøgerne om, hvordan de kunne gøre det bedre, sådan så at deres projekt ville passe bedre ind i de rammer, som vi havde brug for. Hvilket var en vild spændende proces. Altså det der med at se alle folks kreative idéer med rollespil. Nu taler jeg kun om rollespil. De her projekter var jo alt muligt andet end rollespil også. Og ja, arbejdet med alle mulige projekter, som folk kom ind med. Filmansøgninger, dansearrangementer, teaterstykker, festivaler, små festivaler, vi vil lave, alle mulige ting. Og det er sådan spændende og vidt, fordi at jeg så i udviklingspuljen var det sådan de rigtig store udviklingsprojekter, som fik flere hundrede tusind kroner, og skulle sende hold ned til forskellige udsatte steder og hjælpe med at udvikle den lokale kultur eller de lokale omstændigheder og bygge en brønd eller sådan nogle lignende ting, ikke? Og det var rigtig spændende at være med i og følge de der sådan virkelig sådan seriøse, meget ambitiøse projekter, og samtidig så være i Snapslanden, hvor det var, jeg tror tagline var, at det er de hurtigste penge i byen, og det handlede om, at vi skulle svare folk inden for 2 uger, og de projektansøgninger var der, jeg var primært unge og børn, som sendte ansøgninger ind for at få 2.000 kroner til at udvide lidt på en legeplads, eller 5.000 kroner til at lave en lille mini-festival på Amager, eller altså sådan noget den stil. Det var rigtig spændende at prøve at være med i det spændende ansøgninger, og jeg har også selv sendt ansøgninger i samme bredde med at prøve at lave nogle små rollespils, hvor man vil have nogle få tusind kroner til en rollespil, og samtidig også lave nogle store besætningsansøgninger til at bygge store netværk for internationalt samarbejde. Så jeg faciliterede en hel masse workshops, en hel masse gruppearbejde, og det var også det, jeg snakkede lidt om med det der oplægshold, at jeg er virkelig rigtig meget fokuseret på at få folk med i processen, og sørge for, at folk er med til at skabe selv, og selv er med til at komme frem til det, de nu skal frem til i den her læringsproces, som vi laver. Og det er helt klart også noget, jeg vil anmande mig rigtig meget i, hvis jeg skulle
altså arbejde med undervisningsstop, det er jo at sørge for at få fokuseret rigtig meget på processen, få folk med og få folk inkluderet i selv og have en sparringsproces omkring, hvad er det folk egentlig har brug for, og hvad er det egentlig folk selv ligesom skal lave og arbejde med, når jeg ikke lige præcis er med til at fortælle dem præcis, hvad de skal lave. Så jeg er blevet interviewet en hel masse gange, nationalt, lokalt og internationalt, radio, tv og aviser, jeg tror i hvert fald 40 gange, der kan man finde nogle andre steder. Jeg tror, jeg har linket her til mit interview i Politiken, hvor jeg snakkede om Årgerne Kommer-projektet på Folkemødet i 2019. Og det er bare, ja, et af mange. Men det var et fedt interview, som var med i, og jeg synes også, det var en god pitch af mig selv, hvis jeg sådan skulle sige det. Så kan man se lidt her mine bogudgivelser. Seneste bog, jeg har arbejdet på, er Labrador Summer School Collection, som er den her sommerskole, vi lavede nede i Vilnius, Litauen, hvor at jeg tog initiativ til, at vi ligesom skulle lave en bog om projektet, fordi projektet var slut, det kørte i 5 år, den her sommerskole, og nu kører det ikke længere, og så ville jeg sørge for, at der ligesom, at det på en eller anden måde fik en dokumentation, som ligesom som jeg kunne huske på, hvor der så er blevet skrevet ned alle de rollespil, der blev lavet på den sommerskole, og i forbindelse med sommerskolen, men også at få nogle folk til at dele en masse billeder, og skrive en masse tanker, og om hvad der skete på den her skole, og hvorfor det var sådan en vigtig oplevelse, de folk, der var med. Så før det lavede jeg sådan en genre rollespil, som er sådan den officielle bog til Årgerne Kommer Sommerskolen, som også er sådan en slags pensumbog i A til Z, hvordan kommer man igennem den proces. Så lavede vi Nordic Lab Yearbook i 2016, som er en samling af sådan fede rollespil i 2016, som vi gerne vil sørge for at få dokumenteret og sørge for at få sat noget fokus på. Så vi lavede The Book of College of Wizardry, som var sådan en dokumentationsbog af College of Wizardry arrangementet, hvor vi havde billeder og alle mulige testimonials fra rigtig mange af vores deltagere, og selv har skrevet en masse om, hvordan vi lavede projektet, hvordan vi kom frem til det, og generelt prøvede at inkludere en masse af de folk, der har været med i processen, til at få deres tanker ud. Sørge for, at de frivillige også ligesom fik en platform, hvor de kunne, fortælle om deres del og deres bidrag, for at få det med. Og der er det jo der, at dem der ligesom er aktive, dem der rent faktisk skriver noget, det er selvfølgelig også dem, der ligesom bliver husket og bliver nævnt. Sådan er det jo desværre. At vi kan jo ikke nævne dem, som ikke lige kunne tage den også sammen til at skrive en artikel eller få skrevet den færdig. Før det lavede Toha College Wizardry, eller Witchcraft and Wizardry Student Handbook, som er den bog, man bruger. Jeg tror ikke, man bruger den længere, men man bruger den til en vis grad til arrangementet, som sådan en studiebog. Og det er en grundlæggende en læringsbog i, hvordan man laver magi. Sådan inspireret af hele Harry Potter-universet, hvor der er alle mulige mærkelige former for lærdom om alle mulige ting. Og den her bog er ligesom skrevet i fiktionen, så man skal ligesom tage det. Altså det er jo ikke, vi prøver jo ikke ligesom at fortælle folk, at magi er virkeligt, men vi prøver ligesom at sætte os ind i, hvis man nu var en troldmand, og man skrev en bog om hvordan man lavede magi, hvad vil man så skrive om? Og det er en ret fed og ret cool stor bog, vi har fået sat sammen, hvor vi kører ned en hel masse skribenter på. Og så var der 2016 version af Dulab, eller Nordic Lab Yearbook, som også var sådan en samling af rollespilsbøger, eller rollespilsprojekter, som vi prøvede at få noget dokumentation til. Så er der Dulab, som var sådan den første bogprojekt, jeg var med på at lave, og faktisk også, jeg tror jeg er også en af initiativtagerne til bogen og fået idéen til det. Og det handlede grundlæggende set om, at vi gerne ville prøve at skrive rollespil ned. Så det er helt tilbage i 2011, og der var der ikke så mange, der skrev rollespil ned, og slet ikke om, hvordan man rent faktisk lavede dem. Der var sådan lidt dokumentation, men det var virkelig noget, jeg prøvede at sørge for, at der kom mere af, fordi jeg vil gerne høre om folks rollespil, jeg vil gerne sørge for, at folk fik mulighed for at læse, om de her rollespil, der nu er. Og på grund af det, tror jeg også, jeg har været involveret og været sådan sparringspartner på rigtig mange andre bøger også, af folk, der har været noget lignende, folk, der vil skrive rollespil ned. Og det kom lidt af traditionen fra festival, som jeg også har været med i, hvor at man havde en større trang til at skrive rollespil ned, og det er meget sådan i den sådan Nordic Lab-scene, at det der med at skrive ting ned ikke var helt så stort tilbage i nullerne. Men det er virkelig kommet efter siden.
Filmproduktionen har gået lidt mere detaljer med her, altså der er en masse kortfilm her til College of Visibility, til en crowdfunding-kampagne og andre lignende ting. Rigtig mange af dem var specifikt lavet sådan nogle takkevideoer, vi lavede, hvor vi ligesom prøvede at lave sådan nogle lidt underholdende takkevideoer for de folk, der støttede op om projektet. Så jeg lavede en dokumentar om Muskelsvindsfonden og deres mange år deltager på Roskilde Festivalen, så var jeg på Roskilde Festivalen som frivillig et af årene og følge dem med. Jeg var primært kameramand og fulgte de her folk i kørestol og deres oplevelse på Roskilde Festivalen. Jeg har lavet en dokumentar om Christianias 40-års fødselsdag, som er Unitv, der gik på Københavns Universitet, og det var sådan en del af en sidebeskæftigelse, man kunne gøre, så det var ret, ret fedt. Instrueret kortfilmen Det Sidste Håb, eller sådan en del af vores promoveringsprojekt, sådan et ungdomssigt, som jeg var med til at lave, som var sådan dels rollespil, dels graffitikultur, dels film, dels skuespil, alt muligt mærkeligt blandet sammen, hvor jeg var sådan ligesom meget ung og kunstnerisk og kreativ og gerne ville sætte mit præg på verden. Været med på en, også før det var med på sådan en promoveringsvideo til noget piratholdspil. Så det var nogle af de filmprojekter, jeg har været med i. Jeg tror siden da, der er nogle ting, jeg ikke var skrevet på, men det er sådan, det dækker det meget godt. Lige nu er jeg jo så også i gang med at lave en StarCraft 2 undervisningsvideoserie på YouTube, og har også lagt alle mine digte op på YouTube, med sådan nogle videoer, hvor jeg står og fortæller min digte, som jeg skrev der, jeg var teenager, som også er meget sjovt. Så det er sådan, jeg lavede en masse små filmprojekter og videoprojekter. Det er jo også meget sådan op i tiden, at man deler det, man har lavet, og det, man har arbejdet på. Ja, og så en opgørelse af nogle af de internationale projekter, har været med hjemme i rollespillene. Fader Man og Showtime, det er ligesom de store projekter, jeg har været med på. Nogle af de danske projekter. Og her sådan en meget, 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 meget grundig gennemgang af alt, hvad jeg er med i. Det gider ikke sådan gå sådan totalt i detalje med, men nu jeg sådan lige fremhæver nogle ting, altså for eksempel jeg var pandesamler på Tinden Festivalen. Jeg tror, jeg var hovedansvarlig her for på Roskilde Festivalen for en af deres 8 pandesæsoner. Jeg var leder for 65 frivillige. Det var en rimelig hård opgave at komme igennem, da det var et helt nyt hold, og jeg var også ny i den situation, så jeg skulle simpelthen prøve at sætte et helt nyt hold ind i ny arbejdsopgave, og det var en rigtig spændende opgave. Jeg har været med i det her Game Over Hate projekt, hvor jeg var gruppeleder for den danske delegation, der tog med gennem foreningen Bifrost. Og Game Over Hate var sådan et projekt, der handlede om at arbejde med den sådan toxicity og den hate speech, der fremgår rigtig meget, når folk spiller computer, og prøve at arbejde lidt med, hvad kunne vi gøre, både få identificeret, hvad er det egentlig, der sker, når folk gør de her ting, og også arbejde lidt på nogle strategier for, hvordan man kunne undgå, at det sker igen. Så jeg arbejder som scenetekniker og afvikler på noget, der hedder Blackbox Horsens, og også noget, der hedder Blackbox Copenhagen, som også står et andet sted, hvor at været med til at sætte lys og lyd og sætte op til forskellige rollespils og sådan teaterlignende stykker. Skal vi se her, jeg har nævnt festival, og det her, jeg har lavet nogle oplæg på en sådan polsk kongres, der hedder Pyrkon, som har lavet sådan 5 oplæg om rollespil og interaktiv design. Pyrkon, det der var sjovt, det er, at jeg havde sådan 38.000 deltagere, så det var et mega stort arrangement, og vi havde rigtig mange folk til at komme og lytte til os, selvom at rollespilsdelen var en meget niche del af programmet. Så har jeg været medarrangør på noget, der hedder Knudepunkt, som er sådan en stor nordisk kongres for rollespil. Igen, rollespil, det er noget, jeg har arbejdet rigtig, rigtig meget med, og synes er rigtig fedt. Så det kommer man til at høre om, hvis man kommer til at arbejde med mig. Hvor jeg også har holdt nogle forskellige oplæg, og det der nævner jeg kort sagt her, hvad jeg har holdt et oplæg om, hvorfor det er fedt at lave frivillig arbejde. Oplæg om at være teatertekniker, været med på Dreamhack som kameramand og instruktør for sådan en reklamefilm for Komplet, det var meget sjovt. Og så nu er jeg der startede med at nævne Fatmorgana, som var her, hvor jeg ligesom startede med at lave rollespil for andre unge og politisk aktiv i SUF, og
der var sådan nogle forskellige ting. Så har jeg været med i nogle få foreningsposter, hvor jeg har været med i nogle bestyrelser, og har været med i nogle bevillingsudvalgsmedlem med nogle ting. Sådan fra 2003 til 2011. Så er en små 8 års tid, eller 9 års tid, hvor jeg har været meget foreningsaktør. Det har jeg gået lidt tilbage med. Jeg har været dirigent på nogle generalsamlinger siden, og referent på nogle generalsamlinger siden, og generelt sådan jobbet lidt til, men været lidt mindre den person, der stod til måls for foreningens arbejde. Så lidt mere konsulentstilling i forhold til det. Og det er generelt også noget, jeg sådan rigtig meget godt kan lide arbejde med, det er at prøve at hjælpe andre folk med deres projekter, og konsultere folk i, hvordan de får tingene til at virke bedre, og hvordan man kan få motiveret sin ansatte, hvordan man kan få motiveret sine frivillige, hvordan folk får løn eller ej, hvordan holder man folk fast til arbejdet. Og så igen, jeg har kunne motivere rigtig mange frivillige til at lave rigtig meget frivillige arbejde gennem rigtig mange år. Hvis man kan få folk til at arbejde gratis, så vil jeg, hvor man også kan, hvis man kan hjælpe folk med det, så kan man nok også hjælpe folk med at arbejde lønnet. Så det tror jeg også er sådan en ting at være opmærksom på. Men selvfølgelig, altså alle mennesker vil jo gerne have noget for at lave ting, uanset om det er løn eller det er noget andet. Og der er det jo noget, det jeg arbejder med. Det er anerkendelsesstrategier, sørge for, at folk bliver set, sørge for, at folk bliver nævnt, sørge for, at folk får lov til at dele den historie, de har omkring deres del af et projekt eller en virksomhed, eller hvad det nu måtte være. Og der tror jeg, har en hel masse erfaring og en hel masse lærdom, som jeg kan hjælpe rigtig mange folk med, men det er ikke altid nemt at finde frem til, hvem det er, man nu skal arbejde sammen med. Så. Men det var så min CV-gennemgang. Jeg tror, det blev alligevel lidt længere video på, måske en halv times tid eller sådan noget lignende. Hvis du har set den her video, og du synes, det var fedt, så håber jeg, at du enten vil høre mig, eller sende mig videre til nogen, som måske kunne være oplagt at høre mig. Lige nu, jeg bliver sådan sagt 30 her på næste torsdag, og har ikke noget arbejde, og det er sgu ikke så fedt. Så. Men lige nu er vi godt mod. Det har været meget fedt at lave den her video. Jeg håber, at det giver noget et eller andet sted. Farvel.